Det bliver ved med at være som om, at man ligegyldigt hvor meget jeg råbte og skræd, sådan, altså, det er sådan, om, at det er sådan en følelse, jeg har, at jeg skal ydmyges og jordes, så sådan, jeg skulle fandme bare vide, hvad de har haft, sådan, som om, man må ikke bare ligne noget, der har prøvet at have stil, eller og holde sin værdighed op, og sådan, som om, vide, altså, jamen, altså, uanset hvor lykkelige folk er, eller ikke lykkelige, eller har fundet en kæreste, eller ikke fundet en kæreste, eller andet, altså, jeg under jo folk det, men det betyder jo ikke, at jeg fuldstændig skal jordes. Jeg har prøvet at forklare på så mange måder, at jeg godt ved, hvor svært folk har det. Men altså, men jeg vil ikke være enig med folk politisk og sådan noget, fordi jeg gider ikke det der med at have syndebuk på den der måde. Men den der sådan overlyse, ha-ha, eller sådan, det føles som om, he-he, nu er du helt alene og sådan noget. Hvad fanden ved de om? Jeg prøvede, altså, jeg har arbejdet, synes jeg selv, ganske vist ikke inden for noget specielt fag eller noget, men bare agiteret ret meget for at folk skal have det ordentligt, ikke? At det jeg læser grimme ting om folk i nyhederne, som jeg jo er dum nok til at tro 100% på, eller hvad det er for noget, passer jeg jo ikke, vel? Altså, det kommer og gøre en forskel, altså det betyder ikke, at man skal, nej, vi ikke, måske er vi enige, måske er vi ikke enige, men kommer og gøre en forskel betyder ikke, at folk skal, jeg føler mig hånet, og jeg føler sådan, nej, det er ikke en, som vi har hinanden, he, he. Jamen det må jeg også gerne have med bøger i bue, altså sådan som om alle mennesker bare sidder der, he, he, du, jamen hvad fanden har I tænkt jer? Fordi jeg ved da godt, hvad der er rigtigt og forkert, og jeg synes, jeg arbejder meget for. Men hvad går det her ud på? Jeg kan ikke vende tilbage til en mand, der er sådan her overfor mig. Jeg kan ikke, hvad er det for et liv, jeg skal have? Fordi nogen prøver at fortælle mig et eller andet. Nogen prøver at fortælle mig noget. Hvad er det, der skal gøres fuldstændig til grin? Jeg skulle da ikke, jeg er ikke taget herop for at udkonkurrere, for at lege scorecirkus eller trekantsdramaer, eller være ulækker over for unge mennesker, eller ikke unde folk et lykkeligt liv, eller sammenligne mig med andre kvinder, eller noget som helst. Ikke mere end alle andre mennesker på hele kloden gør. Jeg skulle da ikke gå herud for, at nogen skulle vinde og tabe. Jeg føler mig fuldstændig spyttet på, hvad fanden er det for noget? Folk er ret enige, men hold, altså hvad sker der, fordi, og det udgår sin gang, ja, men jeg er ikke ude på at genere nogen, jeg har ikke været mod folk, man må ikke provokere.